Hej og velkommen. I dag vil vi demonstrere, hvordan man bruger skærmtastaturet på Google Chrome. Man starter med at åbne Google Chrome. Til højre i søgeboksen kan du se to ikoner. Du kan enten vælge at talesøge ved hjælp af at benytte mikrofonen, eller bruge et tastatur, hvor du klikker på de bogstaver, du vil indtaste i boksen. Her ser vi så skærmtastaturet. Du benytter det ved at venstreklikke på de bogstaver, du indtaster i søgefeltet nedenunder. Nu vil vi demonstrere, hvordan man går ind på Facebook. Nu kan du så bruge skærmtastaturet alt det du vil. Den vil følge dig med på Facebook og alle andre steder, i tilfælde af dit normale tastatur er gået i stykker. Dette var vores demonstration og introduktion af, hvordan man benytter skærmtastaturet på Google Chrome. Tak fordi I så med.